Vi står her i den allersydvestligste del af vores plantage. Vi står inde i Holstebro Kommune, og vi har vores plantagegrænse sådan cirka 50 meter bag ved mig her, og lige sådan den anden vej. Vi står på hedestykket i det yderste af Sibirien. Og vi står her på toppen af en gravhøj, og det er jo ikke fordi, vi i dag har så mange synlige gravhøje herude i vores område, men man kan se på de gamle kort, at der har faktisk været indtil flere gravhøje hen, specielt på højderyggen, hen bag ved Mosehus og videre om bag Elselunden. Og det er klart, det har jo været de høje punkter, der har raget op i et ellers fladt landskab med moser, hvor man tydeligt har kunne se de her gravhøje. De stammer fra bronzealderen. De fleste gravhøje er blevet kørt ned, pløjet op i forbindelse med plantning af træer, går vi ud fra. De er i hvert fald forsvundet, de fleste af dem. Måske kan man lige finde nogle enkelte rester af nogen tilbage, men den her, der står på heden her, den er meget velbevaret og en af de få synlige, vi har her i vores plantage. Men det er altså et bevis på, at der har været liv langt tilbage i det område her.